I 1959 var Års Kommune kun en lille landkommune med stationsby i Vesthimmerland, men en kommune med en meget fremsynet ledelse. Der blev dengang landet over talt og skrevet meget om den store, ikke udnyttede intelligensreserve, som måtte ligge i landdistrikterne. Og Års Kommune fandt, at det ville give byens udvikling et godt puff fremad, hvis man kunne få et gymnasium op at stå. Der blev nedsat et gymnasieudvalg, og sognerådsformanden Holger Mikkelsen og kemner Åge Christiansen søgte foretræde hos undervisningsminister Jørgen Jørgensen og fik velsignelse med fra stiftamtmanden Lork Madsen i Aalborg. Jørgen Jørgensen sagde ved en senere lejlighed, at man jo kiggede lidt, da der kom en deposition af gave himmellændinge og fremlagde deres planer. Og man forsøgte i ministeriet at antyde, at det kunne godt gå hen og blive en meget stor opgave for en landkommune. Men de forstod at tale for sagen, og de havde, som Jørgen Jørgensen sagde, en god, kontant måde at udtrykke sig på. Så tilladelsen var snart i hus, og der blev udnævnt rektor, en lektor og 3 adjunkter. Undervisningen begyndte 12. august 1960 i lånte lokaler på Års Borger- og Realskole. Og i dag, den 14. august 61, er der så inviteret til grundstensnedlæggelse på byggepladsen ved Jyllandsgade. Gæsterne er begyndt at komme, og vi venter på ministerbilen. Sognerådsformanden Holger Mikkelsen tager imod minister Jørgen Jørgensen med frue. Og rektor byder velkommen til skolen. Ministeren hilser på sognerådet og skolekommissionen. Og på amtmanden og amtmandinden. Rektor byder velkommen og giver ordet til grundstensnedlæggerne. Og her gøres blykapslen klar til at modtage dokumentet. Og ministeren indmurer den første af grundstenene. Og stiftamtmand Lork Madsen med frue Jørgen Jørgensen. Det kræver nok lidt bistand fra murmesterens side. Og der taler stiftamtmanden og ønsker tillykke med gymnasiet. Murmester Olsen. Og Holger Mikkelsen
og murmester Christiansen. Og Himmerlandsdigteren Hans Poulsen, han citerer sit digt Solen slår skygger i Himmerlands dale. Den blev senere sat i musik af organist Richard Sendels fra Viborg. Dr. Bjørnshave. Isenkræmmer Klein. Amtmandinden taler med håndværkerne. Og Valdemar Sørensen til venstre, murmester Olsen. Pastor Pedersen fra Blære. Kæmneren byder cigarer rundt. Jul Larsen, Tanderupgård. Mejeriejer Sauer, Jørgen Jørgensen. Og så køres der til festmiddag på Års Hotel. Museumsleder Vestergaard Nielsen. Gartner Larsen. Og den kommende rektorbolig. Og hvad der foregår indenfor, er kun for indviede. Undervisningen var, som tidligere sagt, startet et år forinden i lånte lokaler på Års borger- og realskole. Her i den gamle tyskerbarak. Og her i den såkaldte 1905-skole.
Her ringes der ind til biologi med adjunkt Hans Christian Harder. Og fysik med adjunkt Tommy Bergstein. Fysiklokalet var indrettet i en gammel gymnastiksal, men det fungerede udmærket. Og så når vi frem til enhver skoles store fest med opførelse af et eller andet teaterstykke. Og her er det den franske forfatter Giraudoux' komedie Apollon fra Bellac. Da vi ikke selv havde lokaler at feste i, måtte vi låne Års Hotel. Og det er så fra teatersalen der. Johan Lang Nielsen fra Gatten, Lisbeth Nielsen Løgstør, og Kurt Friskgaard, og Jens Kim Christiansen, Kurt Friskgaard, Niels Falsi, Andreas Wetke, og Peter E. og Jens Kim Christiansen. Knud Dybdal, Karen Rasmussen og stadigvæk Lisbeth Nielsen. Og Lisbeth Nielsen og Johan Lang. Og her indvies Hebe sådan set. Stiftes Hebe. Hebe, det var jo grækernes gudinde for ungdom og skønhed. Og hun blev naturligt nok navngiver til elevforeningen. Og der holder rektor så en indledende tale. De virker ikke sådan påfaldende øvede.
Og så skal der være oprykningsprøve ved udgangen af 1. G. Og det er oppe i den gamle skolegård. Lone Greve fra Korsøgård er første offer. Og hvis jeg husker ret, skulle hun op i Ålevel. Og det er Jon Dybdahl, som har eksamineret. Og så er oprykningsprøven åbenbart overstået, og der skal deles karakterbøger ud. Og der har vi det samlede lærerkollegium. Det første år her. Der skal lidt kaffe til at styrke sig på. Der har vi Jon Bergstein, Jon Dybdahl. Og rektor til venstre, og Sejer Petersen, og lektor Slag, og Jon Ørberg, Hans Christian Harder, Lisbeth Bundgaard. Og i den følgende sommerferie stod alt selvfølgelig i byggeriets tegn. Det skulle jeg gerne nå at blive færdig til efter sommerferien her. Og som vi kan se, er der jo håndværkere overalt i huset. Her en der er ved at lægge loft, tror jeg. Og her kommer en af malerne. Og her er begyndelsen til den nye idrætshal. Byens første store idrætshal. Og her ved hovedtrappen og sådan lægger man åbenbart loft med mørtel. Og det var varmt den sommer, så man kan nok trænge til en lille hvil. Og så er vi kommet over sommerferien, og rektor og administrativ inspektor og Dybdahl og fru Korsgaard, som var sekretær, rykker ind. Og de første elever indfinder sig. Der er vel aldrig nogen nybygning, der er blevet færdig helt til tiden, og sådan er det jo også her, naturligvis. Alle naturfagslokaler, det vil sige fysik og biologi og geografi osv., var ikke færdige, og der måtte undervisningen stadigvæk foregå på kommuneskolen, så der var et rend frem og tilbage der. Så har der været bogudlevering. Og nu kan rektor gå hjem til sin
velfortjente meditation. Da vores biologilokaler ikke var færdige til tiden, så lagde vi undervisningen ud i naturen, i hvert fald i realklasserne. Og vi havde faktisk nogle udmærkede timer ude. Det her er fra anlægget i Aars, hvor det var nemt lige at smutte ned. Og her er ude fra Årstrup Plantage, som vi lånte af en elskværdig far til en af eleverne, nemlig Ejner Krag på Årstrup Gård. Jeg tror, vi i hele perioden til efterårsferien havde samtlige biologitimer ude i plantagen der. Vi var begunstiget af usædvanligt godt vejr, så jeg tror ikke, vi var ude for aflysning på grund af regn. Der kan gemme sig mange morsomme ting i en gammel træstup. Ja, der er tit, når jeg møder gamle elever, de omtaler de dage, vi var ude i plantagen derude. Det husker de særdeles gerne. Ja, det er faktisk svært at se, men der sidder en edderkop lige i midten. Og her er nogen, som har opdaget en grævlingegrav. Heldigvis holdt den sig inde. Ja, og mens realisterne var ude i skoven, ja, så skulle andengerende på ekskursioner forskellige steder hen i Himmerland for at lære deres egens natur og historie at kende. Det var adjunkt Erik Sørensen, og der kommer så andengerende, og de er på besøg på Fyrkat. Fyrkat er jo en af vores vikingeanlæg, og ligesom Aggersborg og Trelleborg. Hvad det præcis har været, er der vel ingen, der rigtigt tør sige. Men der er jo forskellige forslag. Det kan være en form for kaserne, det kan være en træningslejr, eller det kan være et befæstet anlæg i en særlig del af Jylland. Vi var så heldige, at der foregik arkæologiske udgravninger, da vi var derude. Her er man ved at frilægge eller synliggøre rester af trækonstruktioner, træstolper.
Og så er turen gået videre til et geologisk område, nemlig Skrivekridtet ved Mariager Fjord. Og det her er besøg på cementfabrikken Dania. Og derefter er der så tid til en lille frokost og en lille øl. Og så går turen videre til et par fredlyste gravhøje med jættestue. Den ene har et dobbelt kammer og hedder Spanskhøj og ligger ved Snabum. Og det er jo fra jættestuetid, det vil sige cirka 3.000 år gamle. Og så er Aalborg Byorkester på besøg. De kom der i de første år af 60'erne, kom de en gang om året og gav koncert, hvor så også de ældste klasser fra Års kommuneskole deltog. Eleverne havde også fået dannet deres eget lille jazzorkester. I de første åringer af skolens historie blev de glasmontrer, som gik ud til gangene, flittigt benyttet til kunstudstillinger. I dag er de vist nærmest fyldt op med bøger, tror jeg. Og her har vi forløberen til det store Kirkeby-maleri ved hovedtrappen. På det tidspunkt, her i begyndelsen af 60'erne, var der kommet en ny sportsgren til Danmark, nemlig basketball. Og det blev indført på gymnasiet i Års af Jørgen Frejl, og skolens hold blev faktisk meget dygtige efterhånden og gjorde sig gældende på landsplan.
Må ikke der er nogen, der har pillet ved uret her. Ja, der står arbejdsformand Tovdal. I det nu skal parkeringspladsen gøres klar. Og det er den dag også, hvor skriftlig eksamen påbegyndes. Og her fordrives ventetiden med lidt kortspil. Der kommer lektor Slej på vej ind for at holde vagt med skriftlig eksamen. Det var adjunkt Bøgegild. Og det går åbenbart hårdt til dagen. Og så er vi nået frem til mundtlig eksamen, og der står gymnasiets første vordende student klar. Inger-Lise skriver, og hun skal op i old. Og der kommer Ussing Jebsen med en erindringsgave, som hun får i anledning af, at hun er første elev. Og det var adjunkt Ørberg og censor. Og erindringsgaven, det var en fin æske i moseeg med skolens våbenskjold på. Og Pedel Frøli gratulerer sin søster. Dorte Løvig Larsen. Og familien gratulerer. Og der har vi første vordende matematiker, student, Knud Dybdal. Han kommer ud her. Og fiskeriejer Thomsen. Og hans datter, Kirsten Thomsen.
Og så er der klar til det første studenterholds fotografering. Nu går turen så rundt til lærerne for at blive gratuleret her hos rektorparret. Og her hos Sager Petersen. Og så gøres resultatet op. Der skal skrives eksamensbeviser, og det er sekretær fru Korsgaard og administrativ inspektor Knud Dybdahl. Det var før computernes tid. Det her er en sindrig maskine til udregning af gennemsnit. Dengang blev alle eksamensbeviser forsynet med laksejl. Og hvor skulle de lakkes? Det var naturligvis i kemilokalet. Ja, så er vi klar til at sende det første studenterhold ud fra Vesthimmerlands Gymnasium. Det er vores musiklærer, fru Winkler Harrit. Og der kommer så det første hold med rektor i spidsen. Der kom jo i årene efter adskilligt større hold. Men jeg alligevel synes, det her er det kønneste, vi har haft. Det var dengang, hvor det ikke var nogen skam at modtage flidspræmier. Og det var vores første udvekslingsstudent. Det var Mary Erickson fra Illinois i USA. Skolekommissionens formand, Provst Nielsen.
Og her synges skolens kantate, som er bygget over Hans Poulsens digt med solen, der slår skygger i Himmerlands dale. Uddeling af eksamensbeviser. Ja, så er sommerferien gået, og vi er igen på ekskursion, og denne gang til Hjerl Hede. Jeg har besøg i Urtehaven, og det er vist opskrift på en elskovsstrikt, det drejer sig om. Og i dag går turen til Fur. Vi skal over og se på moler og se, om vi kan være heldige og finde nogle af de 50 millioner år gamle forsteninger af dyr og planter. Og her er vi så ved foden af de meget høje molerskrænter ud til kysten, altså ud til fjorden. Det er selvfølgelig ikke hver gang, vi er så heldige at finde, men vi har der i årens løb hjembragt adskillige forsteninger.
en lille frokostpause ved rødstenen. Adjunkt Ole Bøgild. Og så er der besøg på middelalderborgen Spøttrup. En borg, som oprindeligt hørte under Viborg bispen, men senere kom under kronen. Vel nok den bedst bevarede middelalderborg herhjemme. Og så er flagene hejst igen, og hvad må der nu skal foregå? Jo, det er i dag, at selve skolen skal indvies. Og her tages igen imod ministerielle embedsmænd. Og der har vi rektor Ussing Jebsen, kemneren, og undervisningsinspektør Højby, Holger Mikkelsen, fru Holger Mikkelsen og Hans Poulsen og overdyrlæge Larsen, sparekasdirektør Kold Hansen og installatør Gedebjerg. Og der kommer så ministerbilen, og nu har vi skiftet minister. Nu hedder han Helvig Petersen. Men Jørgen Jørgensen, som var med sidste år, er med igen i år.
Holger Mikkelsen byder velkommen. Og der er også kommet en ny amtmand, som nu ikke længere hedder Lork Madsen, men kun Lork. Og Helvig Petersen holder tale. Og skolekoret skal fremføre kantaten. Konsulent Sigurd Jensen og Lisbeth Adjunkt Dybdahl. Alfred Bøgh, folketingsmedlem, og Stampe Jacobsen. Og så er der ankomst til Årets Hotel. Betty og Holger Mikkelsen. Og Using Jebsen. Og Lork Madsen. Nej, Lork, ja. Og seminarierektor Fuglsang Damgaard med frue. Og fru Using Jebsen, murmester Olsen, skolens arkitekt Henning Jørgensen og Jørgen Jørgensen, Holger Mikkelsen. Adjunkt Seier Petersen med frue. Nej, undskyld, og det så er Jon Frejl med frue, og brandkassedirektør Jens Færk og frue, hotelejer Ernst Nielsen og frue, og Else Greisen, Lisbeth Bundgaard, Tommy Bergstein og Gerda Bergstein, sognerådsmedlem Kristen Pedersen og frue, og så er det dagligdag igen. Her skæres dyreorganer i utroligt tynde skiver
skiverne her er en 100 millimeter tykke, og de skal så gøres klar til at mikroskopere. Snittene bliver lagt op på tynde glasplader og skal så senere hen farves ved en særlig metode, så at nervevæv kommer med en farve og muskelvæv med en anden osv. Hver morgen bliver det nøje kontrolleret, hvilke elever der er fraværende, og eventuelt hvad årsagen har været. Så er der frikvarter. En særlig afdeling var den såkaldte Grønnegård, som dengang kun 3.G-eleverne, altså de ældste elever, havde adgang til. Der skal være forskel. Og så er eleverne ved at se på de snit, der blev fremstillet før. Og det er adjunkt Ole Bøgild. Ja, så er der pigegymnastik ved Krog Nielsen. Og spydkast ved adjunkt Jørgen Frejl og Henning Jørgensen.
Ja. Og så er der vist stafetløb, så vidt jeg kan se. Ja. Og den nye, moderne måde at springe på. Det kræver vist lidt ekstra træning, kan jeg se. Og så er skolen tømt for elever, og så er det pedellen, der får sin opgave for. Og det er pedel Frølich, Kai Frølich, og alle hans damer. Ja, så er der kommet efterårsfarver på, og det kan aldrig vare, før det er jul igen. Og det var jo dengang, hvor der var sne op til jul. Og det er lærerkollegiets tegnekunstner Tommy Bergstein, der har boldret sig her med tavlen. Og her er en meget charmerende dans. Meget populær dengang. Og så er tiden inde til juleferie. Og Bergstein lægger sidste hånd på værket. Og her har 3. real sidste skoledag, der traditionelt foregik med at gå rundt i byen og hente lærerne.
Og så er det 3. G'ernes sidste skoledag. Og så er der sammenkomst i kælderen mellem lærer og elever, inden vi skal op til den sidste skolekamp, den sidste fodboldkamp mellem eleverne og lærerne. En imponerende dommer fløjter kampen i gang. Og hvad er nu det? En julemand. Ja, så er der igen udlevering af karakterbøger. Og nu er lærerkollegiet jo efterhånden vokset en del. Kai Christiansen, Ole Bøgild, Wagenblast til højre, Else Greisen,
Winkler Harrit, Krog Nielsen, og Lisbeth Bundgaard og Finn Mathisen. Ja, så er andet studenterhold klar.